I dag skal vi snakke om personlig udvikling, om ansvar i forbindelse med personlig udvikling. To begreber, som det er vigtigt at tænke sammen, fordi når vi tænker personlig udvikling, så er det ofte, vi har det der billede af, at det er noget, der bare handler om mig og ikke andre. Og det handler om personlig karriere og individualitet, uden at man tænker på fællesskabet. Og derfor er det vigtigt at kigge på udvikling og ansvar samtidig når man beskæftiger sig med de her begreber, hvis det også skal kunne fungere i den bredere sammenhæng i samfundet. Og hvis vi kigger på de omstændigheder, vi lever under som mennesker fra fødsel til død, så er det klart, at der er tale om en udviklingsproces. Der er tale om en biologisk udviklingsproces, en modningsproces, hvor man starter som barn og bliver ung og kommer i puberteten og vokser op og finder sin vej gennem livet. Og der er også tale om, at man er nødt til at tage ansvar hele vejen igennem den der livsproces, hvis det virkelig skal være en tilfredsstillende livsproces, og hvis det skal være en effektiv proces, som også ender med at blive interessant og betyde noget i den bredere sammenhæng. Og det at tage ansvar kan lyde mærkeligt, hvis vi ser på små børn for eksempel. Men vi ved, at selv små børn, som ikke udviser initiativ, som ikke er aktive og i den forstand tager ansvar på deres egen lille måde øh, for deres egen, liv, der, deres egen livsudfoldelse. Selv små børn vil ikke øh, trives særlig godt og udvikle særlig godt i forhold til dem, der er initiativrige og i den forstand kaster sig frivilligt ud i skæbnens klør. Det er klart, at tilværelsen er forskellig for os. Det er klart, at vi kan møde store udfordringer. Det er klart, at vi kan opleve kriser gennem livet, hvor vores udvikling er blokeret. Og ikke mindst i ungdomsårene vil der ofte være stor usikkerhed forbundet med alle de valg, man skal træffe, når man siger farvel til den trygge barndom og overbevisningen om, at hvad fatter gør er altid det rigtige, og skal til at bestemme selv og beslutte selv. Og det er blevet stadig vanskeligere for mange unge, fordi der er så meget, der skal tage stilling til, fordi verden er så kompleks, og der er så mange valgmuligheder, så det er svært at vide med nogenlunde sikkerhed, hvad man egentlig skal beslutte sig for. Og dermed vil mange også have den der oplevelse af, at det kan være vanskeligt egentlig at tage ansvar for noget, fordi hvordan skulle man kunne gøre det nu, hvor man ikke rigtig kan overskue, hvad der foregår. Men det er altså helt nødvendigt, at man gør det, og at man møder tilværelsen aktivt, frivilligt, initiativrigt og ansvarligt, hvis man vil nå noget. Og det træffer sig så heldigt, at hvis man gør det, så vil man kunne forvente en lang række gode oplevelser samtidig. Og psykologien peger blandt andet på en række gode oplevelser, som understøtter personlig udvikling, som jeg kort vil skitsere nogle hovedområder fra her. Blandt andet ved vi, at der er noget, der hedder positive emotioner positive emotioner er kortveje tilstande af behag, som vi oplever, og som typisk afspejler, at vi er sunde og raske. Det vil sige, at vi har orden i kroppen, ikke for mange fremmedlæger, ikke for meget feber, og at vi har orden i hovedet, ikke for mange frustrationer, ikke for meget kaos i hovedet. Og der er mange forskellige slags positive emotioner, man kan nævne, men det, det kan give sådan en fornemmelse af, hvad det handler om, hvis vi ser kronologisk på det i en bestemt betydning. For eksempel kan man kigge på positive emotioner, der knytter sig til fortiden. Det er sådan noget som stolthed over et eller andet, der er sket, eller tilfredshed over et eller andet behov, der er blevet dækket, eller en eller anden afklarethed i forhold til ens forældre, der ikke synes, man var god nok, men nu har man det godt med det, eller hvad det nu måtte være. Den slags behagelige følelser, Oplevelser kaldes positive emotioner, som er knyttet til fortiden. Der er også positive emotioner, som angår her og nu, eksklusivt, og som er sådan noget som, at man hygger sig, eller nyder en god middag, eller en udsigt, eller god musik, eller simpelthen føler fysisk velvære i situationen. Og det er også hvad at leve for i sig selv, kan man sige. Ligesom folk kæmper for at blive tilfredsstillet og kæmper for at blive afklaret, og gerne vil kunne se tilbage på succeser med stolthed, så er de her aspekter af at hygge sig her og nu af stor betydning for os, selvfølgelig. Og endelig så kan man se på positive emotioner, der knytter sig til fremtiden, som blandt andet indebærer sådan noget som tryghed og tillid. Og optimisme og håb om, at det skal nok gå godt, og at uanset hvad der sker, så skal jeg nok få det til at fungere, for det, det plejer jeg. Og i hvert fald så har jeg tillid til, at det, det nok skal blive godt, hvilket giver sådan en, en ro i maven og en følelse af, at, at jeg er godt på vej. Og det er endda sådan, at, at når mennesker oplever det her, så vil det være tilbøjeligt til at blive en selvopfyldende profeti, altså en slags placeboeffekt, eller en rosentale effekt, som det også samtidig hedder, hvor fordi man tænker positivt om fremtiden, så stiger sandsynligheden for, at man faktisk også vil lykkes med det, man sætter sig for, alene af den grund. En anden form for trivsel, eller en anden form for oplevelse, der styrker personlig udvikling, er den her længerevarende fordybelse i noget, som er så interessant, at man er tilbøjelig til at glemme tid og sted. Samtidig taler man om flow, når man er super engageret i noget, og man taler om det der med at være i zonen, eller inde i musikken, eller inde i lejen, eller øh, inde i Harry Potter hele weekenden, hvis det er det der, øh, det handler om, hvor man er dybt engageret i et eller andet interessant. Og det tager typisk tid at komme ind i sådan en situation. Det er ikke ligesom med vin og brød, hvor du tager en mundfuld, og straks har du det godt, fordi sukker smager godt, synes du. Øh, det tager noget tid at komme ind i en bog, som vi alle sammen ved, man er simpelthen nødt til at mobilisere noget disciplin, typisk for at læse de første sider, medmindre der virkelig er et godt catch på side 1. Og på samme måde, hvis man skal blive god til at spille guitar eller god til at være med i en holdsport, vil det være vigtigt, at man træner nogle basale færdigheder, før man får adgang til de der rigtig store og fede oplevelser. Og den der længerevarende fordybelse er næsten ensbetydende med, at man udvikler sig kraftigt i situationen, hvor, den her, hvor de her positive emotioner mere er en slags forudsætninger for virkelig at kunne øh, udvikle sig, og mere sådan vedligeholdelsesfunktioner, kan man sige, eller hyggelige rammefaktorer omkring ens liv her nu, så kan man sige, at den der fordybelse i, øh, i substansen, hvor man er fuldt på og fuldt koncentreret og udnytter sin øh, potentialer fuldt ud er typisk næsten ensbetydende med, at man lærer effektivt, at man er kreativ, og også at man tager ansvar og stort set alt, hvad der foregår i den situation. Eksempler, som vi alle sammen kender, er sådan noget som leg og hobbyer, læsning, sport, spændende arbejde, som jeg allerede har nævnt. Og det er ikke en form for højdepunktsoplevelser, som man kun kan forvente at opnå få gange i livet, men noget, som man kan forvente at få del i hver dag, hvis man indretter sig efter det. Om lidt skal vi høre, hvordan man kan indrette sig på en måde, som man sandsynliggør mange af de der oplevelser. Det er også sådan, at når man er total fordybet, så er man i en tilstand, hvor man kombinerer det at være optimalt udfordret med det at være fuldt koncentreret. Om lidt skal jeg forklare nærmere, hvorfor det er tilfældet. Men det siger sig selv, at et barn, der er inde i lejen, er inde i lejen på en måde, som ikke underudfordrer barnen så barnet er ked keder sig. For sådan et barn vil have forladt lejen hurtigt. Og det er heller ikke en situation, hvor barnet er overudfordret, og er bange for at være med. For børn, der er bange for at være med i lejen, vil også være tilbøjelige til at smutte. Det er en situation, hvor man er optimalt udfordret, selvfølgelig. Samtidig med, at man er fuldt på. Og som børnene siger, man er inde i lejen. Det samme gælder for unge mennesker, som udvikler sig i deres fritid eller i deres skolearbejde eller i trænergærning. Det vil være situationer, hvor de oplever at være fuldt på, og hvor de yder deres bedste, som er hele grundlaget for, at de gider frivilligt og deltage i de her ting. At de gider at engagere sig og tage ansvar for de her forskellige aktiviteter. Og endelig er der en tredje form for oplevelse, som er den her mere vedvarende oplevelse af, hvordan livet er med sådan en form for højere mening øh, i tilværelsen eller oplevelse af, at man, man hører til i en, en større sammenhæng, og som man kunne kalde sådan en, en oplevelse af social eller eksistentiel orden, at fundamentet, så at sige, er, er på plads i ens tilværelse. Og der er også nogle kendetegn ved det, øh, som man kan nævne, for eksempel det, at man, man føler sig hjemme i sociale fællesskaber. Hvis du føler dig hjemme i et socialt fællesskab, så vil du være tilbøjelig til at opleve meningsfuldhed alene af den grund. Og det andet kendetegn det er, det er, at man oplever, at man gør en forskel, at ens bidrag, ens personlige bidrag, faktisk betyder noget, og at det derfor er vigtigt for andre, at man disciplinerer sig og gør noget for at bidrage også. Og den form for disciplin, der knytter sig til det, kunne man kalde meningsfuld disciplin og som jeg nævnte før det er det enormt vigtigt for at opleve mange af de her ting, at man er i stand til at disciplinere sig. Det lyder alt sammen som sådan et stort lystkatalog, men for at få adgang til de der fordybede oplevelser af for eksempel at læse en god bog, må man disciplinere sig. Og for at få adgang til et fællesskab eller til det at gøre en forskel i en større sammenhæng, er det klart, at man må tage sig sammen og yde en indsats. Men det gør folk også gerne. Fordi også mening, også den der oplevelse af at betyde noget i en større sammenhæng, er noget, der bærer lønnen i sig selv. Og derfor så er det ikke noget, folk oplever som tomt eller som kold disciplinering eller noget, men typisk som meningsfuld disciplinering. Og det er enormt vigtigt at skælne mellem meningsfuld disciplinering og meningsløs selvdisciplinering. Meningsfuld selvdisciplinering, det er... Det der med, at man vil op ad bjerget, og det, det gør godt nok ondt i benene, og man puster efter vejret og sådan noget, men hvert skridt tæller, og der er en tilfredsstillelse forbundet med den der progression, med den der succes, skridt for skridt, som opvejer, mere end opvejer smerten i benene eller i lungerne. Og på samme måde, så er det sådan, at, at man vil opleve, at hvis man gør, gør sig umage med skolearbejde og oplever at komme fremad hele tiden, eller man leder en gruppe børn eller gruppe unge øh, i en sportsklub eller sådan noget, og oplever, at selvom det er hårdt at, at slide, så, så når man nogle mål undervejs, som gør det hele værd, ja, så vil man vil man opleve, at den der disciplin, man investerer i det, ikke er øh, er spildt. Og omvendt til skræk og advarsel, hvis man oplever det modsatte, øh, nemlig det, man kunne kalde meningsløs selvdisciplin, ja, så er man i en situation, hvor man indordner sig under noget, man bare skal, men man kan ikke se meningen med det, og betaler en meget høj pris for det. Man betaler blandt andet den pris, at man mister en, en, en vis form for selvfølelse. Man gra vil gradvist, hvis det står på i lang tid, miste fornemmelsen af, hvad man selv mener. Æ, og man vil gradvist æ, bremse sin egen udvikling, fordi man vil ikke få lyst til mere af det der, man nu bruger tiden på. Så, det, det, så vidt det overhovedet lader sig gøre, skal vi undgå når vi snakker personlig udvikling, og hvis vi ønsker personlig udvikling, skal vi undgå at komme i situationer, hvor vi slider og slæber, uden at kunne se pointen i det. Så det er altså tre former for personlig udvikling, tre former for oplevelser, som styrker personlig udvikling, som alle sammen er lønnen i sig selv, kan man sige, og som alle sammen bør være en del af moderne pædagogik, moderne ledelse og moderne øh, træning, hvis det er det, vi kigger på på en sportsplads. En grafisk måde at illustrere det her på øh, er øh, den her model, som viser øh, en tilstand, hvor man er optimalt udfordret og er i flow. Og grunden til, at tage den her velkendte model med, det er, at den på en måde øh, illustrerer de her tre typer oplevelser i en grafisk illustration. Det gør de på den måde, at hvis I forestiller jer, at I er i en situation, hvis du forestiller dig, at du er i gang med et eller andet fedt projekt, som virkelig giver mening for dig, du ser lyset derude, du ser et perspektiv for dig, hvis du lykkes med det her projekt. Og hvis du lykkes med at indrette dig på en måde, så du er fuldt engageret, øh, og oplever den der fordybelse og flow øh, i processen, ja så kan man sige, at så vil du være i en, en situation, hvor det du er i stand til at mobilisere, den kompetence du samlet set har, alle de ressourcer du samlet set bringer til bords i form af øh, for eksempel øh, din uddannelse og din erfaring og din selvtillid og din energi og din sociale kapital og sådan noget, at alt det matches ret præcist med graden af udfordringer du står overfor, således at du bliver nødt til at være op på tæer for at klare udfordringen. Samtidig med, at du i og med, at du er på tæer, oplever at være fuldt koncentreret om aktiviteten. Det var det, vi nævnte før, vi var inde på før. At I den her situation, som man så kalder flow, samtidig eller zonen eller noget andet, ja, der vil man være, være fuldt engageret, og hele ens opmærksomhed vil være bundet på aktiviteten i den situation. Det er udover at være en ekstremt interessant situation at være i, så er selvfølgelig også en meget effektiv situation at være i, for det siger sig selv, at hvis man for eksempel kigger på børn og unge, som er i en situation, hvor de er fuldt fokuseret på substansen, samtidig med at de bringer deres forudsætninger deres forudsætninger fuldt i spil, ja, så vil de lære effektivt med stor sandsynlighed. Men de vil også være kreative i den situation. Fordi når man er heroppe og presser sig selv hårdt, ja, så vil man være tæt på den her grænse til at lave fejl, kan man sige. Man vil være tæt på den her grænse til at være overudfordret og opleve, at det der foregår, det overstiger ens evner. At de udfordringer, man står for, overstiger ens evner. Og mange tænker, når de lige hører den lille historie, at jamen det skal vi jo undgå. Det er jo ikke sjovt at være angst, og det er jo ikke sjovt at være overudfordret. Men det er det faktisk, hvis blot det er kortvejet, og hvis blot man ikke taber ansigt derved. Og det kan vi se, hvis vi for eksempel studerer, hvordan børn leger. Så kan vi se, at den måde, de leger på, det er ikke, at de sidder hernede og er underudfordret og keder sig. Det er heller ikke, at de er oppe og er i panik og løber skrigende rundt. Nej, det er en situation, hvor de er tilpas udfordret, hvor de er inde i lejen, og hvor det, der giver gyset i lejen, det, der giver oplevelser i lejen, det, der giver dem, gør lejen interessant, det er, at de hele tiden prøver nyt. At de bygger tårne, som så vælter, og så prøver de igen. Og de fejler og fejler og fejler, og de prøver og prøver og prøver. Og når de leger, øh, farlige leger, jamen så er det også udtryk for, at de oplever den der glæde ved at, at mærke gyset op. Men, men, men det går jo godt, så de tør godt at komme tilbage til den farlige leg. Så det lille barn bliver smidt op i luften af sin far og hænger derop og kigger ned på far. Hvad er det så, der er det interessante i den situation for det lille barn? Ja, det er jo udover, at det er sjovt, at far for en gang skyld leger med mig, at øh, jeg ved jo ikke helt, om han griber mig. Og, øh, og, og, og det er klart, at hvis far bare taber barnet en gang, så giver barnet ikke den leg mere. Så det er en hård, fin balance, vi har med at gøre her. Men det er tydeligt nok, at oplevelsen af det, der er gys, er en meget stor del af oplevelsen af, at det er fedt øh, at være i gang med en proces. Og det at det er fedt at være i gang med en proces er for, for de fleste en forudsætning for, at de får lyst til mere af det. Derfor bør man have fede processer i skolen. Derfor bør man have kreative processer i skolen, som afspejler, at man er nødt til at prøve nyt hele tiden for at klare sig. Og derfor skal man være utrolig forsigtig med at undgå at skabe kultur i skolen og i ungdomsårene og i det hele taget i arbejdslivet, hvor folk er bange for at prøve nyt. Hvor, hvor folk er bange for konsekvenserne af at være kreative og prøve nyt. Øh, fordi øh, det vil betyde, at de vil afholde sig fra ikke bare at tilnærme sig den her linje, som så vil være en markeringslinje, der skældner mellem det fede liv og det angstprovokerende liv, men de vil for at undgå at komme tæt på den linje, faktisk som regel lægge sig herned og fedt og acceptere sådan at spille sikkert så bliver man da ikke fyret i hvert fald, eller så er der i hvert fald ikke nogen, der griner af en, hvis man gør et eller andet forkert. Men prisen for at spille sikkert og lægge sig, lægge sig herned og være underudfordret, er ikke bare et kedeligere liv, det er også et mindre lærerigt liv, det er et mindre kreativt liv, og det er et mindre ansvarligt liv, fordi herned ligger man ikke frivilligt. Og først og fremmest i forhold til dagens tema, det er et, et liv, hvor man udvikler sig mindre og mindre interessant, end man vil gøre, hvis man lå heroppe. Hvad kan vi så gøre til sidst her for at organisere os på en måde, så vi oplever mange af de der oplevelser? Ja, der er forskningen faktisk ret præcis, og der er seks kriterier for, hvad der typisk skal til for, at man oplever de her lærerige og kreative og nydelsesfulde og engagerende miljøer og dermed udvikler sig. Og det er seks kriterier, som både understøtter vores behov for engagement og frit frihed og initiativ bottom-up samtidig med at de understøtter, at man faktisk når de mål og lever op til de krav, øh, som man er underlagt. Så der er både noget øh, til top-down og bottom-up ved at organisere sig efter de her principper. Og de ser ud til at være så almindelige, at, at øh, man, man har betragter det som fælles menneskelige universaler. Altså træk, som deles af hele menneskeheden. Her kommer de hurtigt. For det første er det vigtigt for at opleve, flow og engagement og personlig udvikling sådan i, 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 i den fede betydning, at øh, der er gode muligheder for at tage initiativ og styre sig selv under ansvar for omgivelserne. Læg mærke til, at der både gennem det her princip tages hensyn til behovet for bottom-up til at optimere frihedsgraderne for dem, der er med her, øh, samtidig med, at det understøtter, at man lever op til de rammer og regler og normer, som man nu indgår i på en arbejdsplads eller i en anden sammenhæng, så er det vigtigt, at der er mål, som er konkrete nok til, at man kan se dem, og som er interessante og meningsfulde nok til, at de giver energi. Og de fleste kan umiddelbart mærke, om det giver energi at forfølge de mål, som de går efter i hverdagen. I sport for eksempel er det meget let at mærke, om to stolper overligger og giver energi. Og du kan observere det meget tydeligt på ungerne, om de begynder at bevæge sig eller ej, når de ser det der mål. Sådan bør det også være i bredere betydning i, i samfundet, når vi snakker udvikling. Det, at vi indretter os på en måde, så målene faktisk giver energi, og folk flytter sig efter dem. Jeg det, jeg har fortalt om før. Det er simpelthen ikke hensigtsmæssigt for nogen parter overhovedet at opstille et mål, der ikke giver mening og som ikke giver drivkraft. Fordi det indebærer en modvillighed, en følelse af, at jeg gider ikke, som næsten med sikkerhed vil føre til lavere præstationer, mindre udvikling, mindre ansvarlighed. Så er det vigtigt, at der er lidt regler. Og der er to grunde til, at regler er vigtige. Det ene det er, at gode regler understøtter, at man når sin mål. Hvis du har en eller anden ambitiøs plan om, at vi skal have kreativitet og innovation på vores arbejdsplads, well, så lav nogle regler, så folk kan agere kreativt, og så folk kan agere innovativt. Det værste, du kan gøre i den situation, det er at begynde at detaljstyre folk, som om de ikke skulle være kreative, eller ikke måtte opfinde noget selv. Så spænder du ben for dig selv. Det er vigtigt at være opmærksom på, at sådan noget faktisk sker, selvom det lyder som Monty Python. Og den anden grund til, at regler er vigtige, det er, at det giver tryghed. Folk, der ved, hvad de har at gøre med, og hvad takt og tone er, har meget lettere ved at gebære sig, end folk, der er usikre på, hvad de grundlæggende øh, regler er et sted. Vi skal så bare være opmærksom på, at reglerne må ikke vokse sig store. Det gør de tit, øh, så de bliver byrokratiske og kommer til at stå i vejen for os. Og så er, der, så er det vigtigt, at der er fleksibilitet i forhold til den her flow -model, vi så før. Der er det vigtigt, at hvis du er over overanstrengt, hvis du er oppe i det her angstområde, at du relativt hurtigt kan gøre noget, enten vokse med opgaven eller skrue ned for udfordringerne, sådan at du kommer tilbage i en, en passende udfordringstilstand. Og på samme måde, hvis du keder dig, at du hurtigt kan gøre noget, først og fremmest opsøge større meningsfulde udfordringer, som betyder, at du kan bruge dit potentiale fuldt ud. Og så er det vigtigt, at man løbende har en fornemmelse af, hvordan det går. Hvis vi spiller fodbold, så er det klart, at det er vigtigt, at vi løbende har en fornemmelse af, om vi scorer, og om, hvem der har bolden, om det går godt, og om vi er i form og har styr på kampen, eller vi ikke har styr på kampen. Og på samme måde i fritidslivet, familielivet, arbejdslivet, at vi har helt grundlæggende det der behov for at opleve sekund for sekund, hvad der foregår. Og vores sansapparat er selvfølgelig den bedste indikation på, at det er sådan, vi er bygget. Men det gælder altså også når vi organiserer os, når vi arbejder, når vi tager ansvar for andre menneskers velbefindende og sådan noget, at vi er nødt til, hvis vi vil have succes med det, at tage hensyn til, at folk skal have en fornemmelse af hvordan det går hele tiden, fordi det er en forudsætning for at de kan forblive aktive i situationen. Og der skal vi så specifikt være opmærksom på ikke at ydmyge hinanden, når vi evaluerer, fordi hvis man får feedback, som virker ydmygende, så er den instinktive reaktion hos de fleste, at så, holder vi, så prøver vi at undgå at få feedback fremover. Hvilket vil svare til, at man prøver at undgå at sanse, fordi man har så noget ubehageligt. Det er det sidste, vi har brug for. Men det er vigtigt at nævne, fordi der er mange eksempler på arbejdspladser og andre sammenhæng, hvor folk ydmyger hinanden, når de evaluerer på en måde, som faktisk skræmmer en del ud af kampen. Og endelig er det vigtigt, at man kan fjerne distraherende faktorer, så man kan koncentrere sig. Det siger sig selv, at den her engagerede, fordybede tilstand er en oplevelse, hvor man er på, og hvor man er fuldt koncentreret. Og derfor kan det ikke nytte noget, at man tillader, at folk bliver forstyrret i den her tilstand. Og ikke nok med, at det selvfølgelig er kvalitetsmæssigt det bedste for folk at være fordybet i noget. Ikke nok med, at folk ofte oplever, at de bedste præstationer bliver skabt, når de er fuldt koncentreret om et eller andet. Det er også sådan, at hvis vi tænker tilbage på livet i bred betydning, så vil vi ofte tænke på de bedste oplevelser som oplevelser, hvor vi faktisk var fuldt fordybet, og hvor vi ikke blev distraheret af uvæsentlige forhold. Så når vi står over for nye udfordringer i livet, skal finde vores egen vej gennem livet, så er det sidste, vi har brug for, det er at gå i stå. Det sidste, vi har brug for, det er ikke at tage ansvar for vores egen udvikling. Men det er også vigtigt at være opmærksom på, at som verden er, der, har vi, der er vi i rammer og kontekster, som er en karakter, hvor der er rigtig meget, vi ikke har styr på os selv, og hvor vi er nødt til at stå sammen og tage ansvar for en større udvikling for at lykkes med det. Så personlig udvikling er ikke bare et spørgsmål om mig, det er et spørgsmål om os. Og stærke fællesskaber er ikke bare et spørgsmål om at være ens, det er et spørgsmål om at frigøre individer. Tak skal jeg.